med jer, folkens, og velkommen tilbage her til Crusader States sammen med PwnMe, hvor vi altså er fuldt i gang med at være en lille smule irriteret på, at det her spil bliver med at desynke. Det er åbenbart ikke det mest stabile, men det vidste jeg egentlig godt, da vi gik ind i det her, men jeg havde lidt håbet på, at de havde løst problemet lidt med 12.12 AD, men det lader altså bare til, at netkoden i Attila bare er skrald med ekstra skrald på. Så det, der skal ske i dag, folkens, det er, at vi skal prøve så vidt muligt at komme så langt, vi kan. Der er jo som sagt ikke noget endgoal her i 12.12 AD, man spiller til, man ikke rigtig gider mere. Men jeg tænker, at, at vi egentlig bare har en idé om, at vi skal øst på. Og prøve at tage så meget af de muslimske lande, vi kan, og så må vi se, hvor langt det kommer til at ende. Det kan være, at det her måske er det sidste 12-12 AD, for vi har ret store problemer med at få save files'ene til at virke i øjeblikket. Der er næsten desyncs for hver gang, vi giver turen videre. Men lige nu, i hvert fald, der skal vi herind i Dalorian, hvor, eller Dory Leon, hvor at de her... jeg kan ikke engang, jeg vil gerne butcher deres name her. German Unit Berlinek, skal vi bare kalde dem, fordi det er cirka det, der står. De har altså taget den her by, så dem angriber vi. Og det er åbenbart en super auto resolve, så de vil gerne have fred lige før. Det får de selvfølgelig ikke. De skal bare slagtes. Forbandede rebeller. Dø. Også meget, meget flot lyserød uniform, han har på, må jeg sige. Det er flot. Sådan der. Nej, forkert knap. Oh. Hvorfor er det, at i alle de andre spil på en min, der ligger... Lu, der ligger Occupy-knappen til venstre, men i Attila ligger den i midten. Ja. Hvorfor er det er sådan? Jeg ved ikke. Nej, ved du hvad? I don't care. Jeg har... De skal bare dø. Let them cower like kennel dogs. Vi slår dem bare ihjel igen. Og så må jeg være den mest untrustworthy man in the world. I don't care. Vi dræber dem en gang til. Occupy. We hunger for battle. Hvordan der? Total nedslagt. Så er jeg garanteret den mest untrustworthy man in the world. Hvad siger den på min diplomati, når du kigger? Det kan du ikke, vel? Du kan ikke se det, vel? Nej. Jeg skal selv ind i diplomati, og så står der bare, at jeg er... Trustworthy, unreliable. Yes. I don't care. I don't care. I don't care. I don't care. Nå. Altså her, Gerard Bøger er vores søn, fordi det er jo sådan desværre, at vores konge, han er død. Han levede ikke længere end 62 år gammel. Det er også ret lang tid for en middelalder. Eller ret lang tid i middelalderen at blive 62. Det var ikke unormalt, man kun blev en 30-40 år gammel. De levede ikke ret lang tid. Giv ham noget indflydelse, det får han brug for, og så skal han noget autoritet, sådan så... Næh, hvad fanden er det, der er bedst? Det er cunning. Cunning! Sådan der. Godt. Herover der havde vi problemer i Kaiseri, og det lader til, at det går opad. Du står der og prædiker. Det skal du bare fortsætte med. Du prædiker dernede, og det går den rigtige vej. Kan vi konvertere dig? Det kan vi ikke, fordi vi har ikke de penge, vi skal bruge til det. Der ser det rigtigt ud. Der er der plus 4. Der er der minus 12. Så der er Rebellion i Cyrus. Yay. Hurra. Hvor er det hyggeligt. Nå, jamen, Allan Snackbar kan være, der kommer til at være under angreb, jo. Vi må jo se, om vi ikke kan gøre et eller andet her. Så hvis vi nu tager dig, kan du... Du kan ikke bevæge dig dernede, så du kan lige så godt bare blive stående. Men du kan rykke ud og rykke derover. Så er du minus 2, du kan rykke derind. Minus plus 20, ja tak, godt. Så er vi sådan så småt på vej til det. Men der bliver Rebellion i næste tur. Vi kan ikke gøre en skid ved det. Vi kan bare stå og kigge og sige hurra. Og Succession. Henry. And the heir is nominated. The Burgundy of Canterbury. Det vil sige, vores konge er nu ham der. Og hans heir er ham der. Okay. Find der en kone. Og så kan vi tage den derfra. Det bliver spændende at se, om de 7 brødre, som vores konge han fik... kommer til at kæmpe om tronen i min... fordi at nu er kongen død. Nu er everything up for grabs. Nu må vi se. De kan lide deres lillebror. Fordi af en eller anden årsag, så er det den mindste søn, der har været æren under hele forløbet her. Så er det PwnMe's tur. PwnMe står her med Warriors of Purity. Som er en ordentlig omgang medium og light infantry. Med nogle enkelte heste. Hernede i ørkenen, der har han The Will of God.
Og det er en lidt mixed army. Og nede i Mekka, som jeg sagde, han skulle brænde, men han ikke brændt. Og nu har alle de muslimske lande stort set erklæret krig på ham, fordi han har taget Mekka, deres hellige land. Der har han alle hans elite tropper med hans dismounted Polane Knights og alle hans andre Crusader Knights. Yeah. Yes, det er nemlig korrekt. Og han har også Alexandria og pyramiderne og Cairo. Så det overser det faktisk ud til, det går meget godt for ham. Jerusalem og Damaskus har du. Du har Acre. Der er ikke rigtig nogen af dine provinser, der har det skidt. Det er jo godt, fordi op hos mig, der er der ikke anden ballade. Så, ballade. Ballade, du. Men det er sjovt nok, inde i Allan Snackbar, der er de glade. Så det er jo fint. Der er masser af snacks i Allan Snackbar. Skal vi prøve den her nye ting, der hedder pause? Så nu kan jeg pause optagelsen, og så kan jeg vende tilbage, når det passer mig, hvis vi gør sådan der. Og så er vi tilbage, og nu er det min tur. Pumi, han har lige lavet en del, hvad kan vi sige, management. Rykket herren lidt mere mod øst, ser det ud til. Han er på vej ned mod Kufar, kunne jeg forestille mig. Og der løber altså sådan en her rundt midt i ørkenen her, og de dør langsomt, fordi at de bevæger sig rundt i ørkenen, og de har ikke deres vandkameler med, så... Sådan er det jo. Anyways, der er altså kommet en rebellion nede i, vi kalder den Caesaris. Og der skal jeg ned og gøre et eller andet. Muligheden foreligger, at jeg nok ikke kan nå derned helt, men vi skal prøve. Hvorfor må jeg ikke? Det er, fordi jeg har en eller anden. Worthy Bride. Okay, så vores yngste søn her, som er blevet vores leder af Deus Vault-armien, han har fundet sig en kone, en domestic goddess, og hun kan også godt lide creme. Jamen, vi kan godt lide de der domestic goddesses der godt kan lide creme, så lad os tage hende. Det er i hvert fald bedre end den drunkard, som Empire of Trebizond vil gerne sælge til mig, eller gifte sig med min søn. Der er ikke nogen, der har lyst til at være gift med en fordrukken kone, kunne jeg forestille mig. I like cream. Yes, she likes that cream. She likes it very much. Nå, lad os se her. Vi kan desværre ikke nå ham, men vi reinforcer byen, så han kan ikke rigtig gøre så meget. Ham der, Rebel Army'en der. Det der selvfølgelig er lidt skidt, det er, at der ikke er nogen folk inde i byen her, garrison-wise, fordi at jeg er i gang med at konvertere byen om, men det er jo så heldigt, at jeg står og lige nu og reinforcer den. Det er i hvert fald det, den siger, jeg gør, og vi håber, det også er sandt. Så det, vi nu skal, det er, at vi skal have lavet nogle af de her provinser om her. Jeg har kun 7.000. Og jeg skal prøve at se, om jeg ikke kan gøre et eller andet her ved, ved nogle af de her byer. Hvad var det? Åh, jeg gad bare lige på mig. Okay. Så, hvad har vi her? Vi har en bygning her, vi ikke rigtig kan bruge til noget. En town barracks. Den giver godt nok 5 public order, men den siger også, at vi ikke får alle available items ud af den. Så vi gør det, vi sletter den. Og så bygger vi en noble demise. Og så skal vi derhen, hvor det er værst. Og det begynder at blive slemt der. Der burde vi nok... Når vi det på 5 ture, det gør vi sgu nok ikke. Det er fordi, at de ikke er så glade for den der religion, der altså foregår i deres land. Men der er ikke så meget at gøre ved det. Det er, at de fandme også sure. Det er altså noget rigtig pis. Nu er de plus 20 der. Så det vi gør, vi rykker lige ham der derind. Så kan vi altså lige håbe på, at det der bliver lidt bedre. Kristendommen er plus der nu. Det er plus 20 der. Nu deployer vi lige ham her herover. Så håber vi på, at vi kan trække den der lidt ned. Minus 10, den gik 3 ned. Okay, det er fint nok. Han er heller ikke så højt level, den her præst, vi har sat derinde nu. Inde i Iconion. Så lad os håbe på, at det hjælper lidt. Vi har en giblets derinde, der altså siger, hvis I ikke opfører ordentligt, jamen, så ryger I i fangehullet. Selvfølgelig ikke så fantastisk, men det er en måde at holde dem nede på. Vi har også lidt problemer herover i... Nu kalder jeg den altså noget andet. Jeg kan ikke finde ud af at sige det der. Hvorfor? Ja, ja. Noob. Hvor? Hvad? Hvor kan jeg skrive op? Der. Hallo, giv mig et navn. Jeg vil have lov til at lave byens navn om. Det er hvad står der? Aleppo? Jeg kan ikke finde ud af at udsige det. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det. Aleppo? Ja, det er åbenbart too hard. Jeg fjerner det ene p, ellers så kan jeg ikke finde ud af at sige det. Det fik jeg ikke lov til. Du kan også bare kalde den Allands Popo. Nu kalder vi den bare Aleppo. Sådan der. Det er jo også sådan, du siger det. Ja, ja, men jeg blev forvirret af det der dobbelt P. Jeg ved ikke, hvorfor min hjerne, den går bare i baglås. Jeg kan ikke finde ud af det. Nå, nej. Dobbelt konsonant. Ja, jeg bliver sindssyg. Lad os rive den der ned. Og så
se, hvad vi kan gøre hernede. Hernede, der kan vi lave en... Det giver minus public order. Hvorfor vil vi så gøre det? Den der færdig om 2 ture vil give mega meget public order. Minus, yes, det er fint. Vi burde nok drive dig ned. Fordi vi skal så langsomt til at skille os af med de der hot springs der. De giver godt nok sanitation, står der. Men jeg synes altså ikke rigtigt, det passer. Ja, det kan ikke give mening, at jeg har 13 i sanitation på den der. Den... Okay. Nå, det gør vi. Vi har 4.000 tilbage. Dem lader vi blive på kisten. Og så håber vi på, at vennerne inde i Sengit Saddam, der, de ikke kommer løvende ind i Aleppo. Selvom jeg tror, at Aleppo godt kan forsvare sig selv. Men Aleppo er så småt ved at blive sur. Der er også et stort problem derinde. Øj, hvor er det dog irriterende. Jeg vil ikke gøre sådan der, så I ikke fortsætter med at være så skide sure hele tiden. 6.000 kræver det også for at overtage den der, over til noget andet shit, mand. Den er jo syg, den der hot springs der. Ja, den er vildt nok, men jeg får jo ikke alle bonusser fra den, står der. Det er jo ikke min egen bygning. Der står her, this building is not available to your faction. It may not give you all its benefits, and it may even have undesirable effects that you should convert this to one of your own buildings as fast as possible. Uh-huh. Selvom den er ret vild med den der sanitation, der giver Jason, den er ret sindssyg. Nå, vi har en guvernør herovre, lad os bare give ham den der, og så give ham noget... Han skal ikke have cunning, fordi han er en guvernør, så han skal have autoritet. Så har vi ham der, Filippe, han er også en guvernør. Han skal have noget autoritet, og så skal han have noget tax rate. Godt, så kan vi give turen videre. Til Mr. Pwnme. Ja. Vi kan æde Kasper Man. Han bevæger sig over mod Kufar. Er det en kamp, vi skal spille? Men skal du først lige bygge noget siege equipment? Yes. Er ikke den... Ej, det er nok ikke den vildeste garrison herinde, vel? Rama Al-Yun. Ata. Rumat Al-Shair. Rumat Al-Da'af. Urban Ata. Så har han noget Pride of Islam. Soldater, jeg ikke kan se. Så. Pwnme, han er i gang med at... Speecher hernede. De er også sunni-islimer, dem der. De er nok ikke så glade. They'll be the crazies. Hvordan går det ned i Mekka? Med din konge? Det er nok. Det går okay. Den rykker sig 0. Ja. Så fordi der står en kæmpe her derinde og siger, hallo, hvis I ikke gør, som vi siger, så... Så skal I dødt. Ja. Yes. Og en præstemand der. Jocelyn Choi-Sewul. Han er på vej vestpå. Nej, han står bare der. Han står bare der? Okay. Ja, han gør sådan, så Alexander er stabil. Okay, det er også meget godt sted at stå midt på vejen der, så kan han da lige hilse på nogen, når de kommer forbi. Ja. Nu har en præstemand mere der. Gilles Harcourt, hvor han på vej hen. Han står også bare der. Eller hvad? I Homs. Han står i Homs, ja. Han skal derovre. Okay. Det andet er også god. Han er i gang med at konvertere Homs, kan jeg se. Ja. Ja. Hmm. It is time for battle. Yes, de har virkelig mange rajas. Ja, det bliver sjovt. Du bliver altid pindebrændet. Kommer han ud? Kommer han med en ekstra arm et eller andet sted fra, eller hvad? Ja. Vantro, skal kalde det. Så, hvad siger du? Vantro imod os. Og dem skal vi altså prøve at stoppe. Nå. Nå. What do you want me to have? I can have stats. De statsdus. Du er klar? Ja, jeg er klar. Mega det er jo hans mænd horsemen kommer fra, hvis de ikke alle sammen er det samme sted. Jeg tror, at de er. Men de angriber også, ikke? Enemy reinforcements på højre. Okay, så det er hans garrison. Vil vi blive stående, eller skal vi rykke lidt frem? Bare frem i hovedet på. Okay. Jeg går. Yes, yes. Jeg tager bare hans archers ud på... Side, ja. Ja, du skal i hvert fald skynde dig ind alt det der spirbørge der, det kommer. Just præcis. Nom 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 nom. Hamsko, han skyder vold meget på dig. De er trying to take out our general. Defend him. Moink. Light troops, de burde gerne smelte under din... Du har alligevel mistet ret mange af dine medium shocks. Mm.
kommer Bocaf og Lightshocks. Se. Nej. Kommer de? Ja, det er bare en sprogkab. Hej, hej, hej. Jeg lader til alle hans light infantry, de løber over mod mig. Fordi high threat, de der light infantry her. Uden spyd. Mm. Til mit heavy cap. Ja. Low threat på mine mænd. Du kan fange hans general, han løber derovre. Helt på selv selv. Åh, oh, okay, hvor kom han fra? Åh, oh, der er lige noget light cap i min ryg. Ham havde jeg da slet ikke set. Ja. Så dør hans konge. Jagt ham i hvert fald, kan jeg se. Jep, gør det ud af. Der vil bare det der derude til venstre, så det skal jeg ikke tage mig af. Nej, det der Archers nede der. Ja. No, you don't have to. Into the rear with the gear! Don't crossbows, they hurt. Hvis de får lov til at stå og skyde, så gør de ondt. Oink. Hvad er det? Ja, de er nok lige 30 mand eller sådan noget med en salve på træ. Line up. Det er godt nok blevet langt væk, dem der. Har du de der archers, der skyder dine mænd i ryggen? Det er vist de chak, dem der. Giv mig i ryggen. Ja. Au. Kunne de ikke lide din Hospital of Knights der? De har trukket lidt for langt frem derover den planke der. Hold da op, det går rigtig godt lidt nu, lige nu, hva? Uh.
de der archers der nede bagved, ikke? De smelter altså din din mænd. Heavy axe. Og oh, de ser trist ud, de der mænd i lilla natkjoler, der kommer mod mig nu. Lilla natkjoler. Åh, det er heavy axe infantry. Okay. Yeah. Jeg så nu på din konge ind i midten, han bliver bombarderet fra alle sider. Ja. Døde han? Nå. Så døde han jo. Ja. Ja, your men are not happy now. A lot of them are not happy at all. They're all gonna run away. Seriøst? Yep, they are very, very de not happy. De skulle også miste deres knarren, mand. Jamen, de har en til. Han står der i midten, han er spydmand. Jeg prøver altså, som jeg kan redde den midte der. The men not happy. Det bliver en tough battle, der er. Nu skyder en af dine egne heste. Jeg skyder dine heste, hvis du står inde foran mig. Jeg er i gang med at prøve at snipe alle hans axemans med mine crossbows. Kom så. Shoot them down. Crossbows. Sådan, der er døde 5-6 stykker. Der er døde lidt mere. Det er bare dejligt, når de bare stopper op. Ja, heste i midt bliver angrebet. Dem, du er skirmishers, bliver angrebet af spydmænd nu. Nej, de... Nå. Jamen, det er jo dejligt, når det er, at cavalry, de har mindre movement speed end ja. Infantry. Enemy units have been rallied. Flee, you bastard. Sådan der, væk med jer. This battle is crazy, man. Jeg bomber alt, hvad jeg kan på hans lord lige nu med alle mine crossbows. Han løb der. Jeg så på, det hjælper. Jeg skyder stadig på ham for at prøve at se, om jeg kan dræbe ham. Skyd ham! Nu. Hvor lang tid kan det tage? Det er derfor, jeg hader crossbows, de er så langt som at skyde. Okay, der. Okay. Til gengæld så gør de ondt, når de egentlig skyder, men hold nu kæft, hvor de er irriterende, når de er lang tid om det.
så kommer det sjove. Det er fange, fangelejet. Det er fangelejen. Hey, vi vinder kampen, men vi skal lige løbe. Sådan der. Pisse af med jer. Hvordan vi vandt? Meget, meget heavy casualties, dude. Yep. Ikke mistet nogen tropper, men de har fandme ikke særlig meget liv. Nope. What he wants. Yeah, måske, han vil måske ikke noget. Jo, yeah, non aggression. How about no? Nu kommer der en her mere. Lol. Og den er meget i min favor med autoren. Så tag den. Den er nok bedre, at du auto-saver den, end auto-player den, end du spiller den. Kunne jeg forestille mig, men den her, du har nu. Du mister nok nogle tropper, skal du være opmærksom på. Husk at quick save. Se. Stedet to spearmen. Okay. Og hans konge, det der. Yep. You're still standing? Yes. Which is good. Det er tid til, vi rydder op hernede. Så kan du selvfølgelig lige smutte forbi mig, det er jo klart. Det er jo sådan, det fungerer. Du kan jo lige akkurat smutte forbi, ja. Det... Og fordi jeg angriber ham der, så er der lige en auto-sync. Lad os lige prøve at se. Nu kan jeg trykke på den der. Ja, skønt. Og så er vi så igen efter resync attention. Som I kan se, så har vi altså ret store problemer her i kampagnen. Og vi må se, hvor længe Kasper og jeg kan holde det ud. Fordi det bruger ret meget af vores tid. Det tager cirka 5-6 minutter hver gang, at vi skal resynke. Eller vi skal prøve at overføre save-filer mellem hinanden, hvor vi kan spille det her. Og det er lidt ærgerligt, fordi at 12-12 AD er faktisk et rigtig fantastisk mod. Men det fungerer stadig ikke super godt i multiplayer, og det er jo fordi, at Attila har en rigtig dårlig netkode. I multiplayer i hvert fald. Så lad os bare sige, fuld on angreb. Vi har både fra den ene og den anden by. Rebelsene her er blevet fjernet. Decisive victory. Og lad os bare tage de penge, vi overhovedet kunne, så vi releaser dem. Og så burde vi, så er de glade derovre nu, de er glade der. Lad os bare blive stående herinde i den provins her. Og hvor den er deres integritet, den er fin nok. Hans det level, vores søn her. Så cunning er helt sådan det, han skal have. Fordi at det gør altså, at hans mænd og hans upkeep for hans soldater, jamen den falder. Vi burde også gå bare en enkelt authority, så han får den i hvert fald. Så mister vi ret mange åbenbart af de der Templar Knights. Det er fint. Den her army her er næsten fuld opgraderet. De kan næsten ikke blive højere level. I Deus Vault armyen. Anyways, så her er byen nu konverteret over. Vi har nu fået lov til at få en garrison herinde. Så det hjælper altså også på public orderen. Hernede, der er vi stadig det problem er, at der er ikke nogen garrison hernede. Der er en guvernør, og det er altså fordi, at den her ikke er blevet konverteret over. Så tænker vi gøre det, at vi konverterer den over til en provins. En helt normal by. Og fordi vi har 92% af det her Eastern Christianity hernede, så er vi nødt til at overføre et eller andet her. Så lad os bare bygge endnu en katolsk kirke. Jeg ved godt, det koster os mange penge at gøre det, men jeg tænker ikke, der er en anden udvej. Her i provinsen her kunne vi også lige så godt bare egentlig rive den lidt ned, sådan så vi har råd til at, ja, sådan så vi har råd til at bygge noget andet. Det vi gør også der, det er, at vi river den ned, og herover, jamen der tror jeg også bare, vi river den her ned. Fordi at vi kan vel ikke bruge bygningen rigtigt til noget. Og vi kan altså konvertere den her over til en large city. Vi kunne også konvertere den over til et castle. Det giver os lidt public order, men jeg tror, det er bedre for os, at vi sådan set faktisk har byer i baglandet. Så det gør vi sådan der. Så har vi brugt alle vores penge. Vi får 5.000 næste tur. Det skulle gerne hjælpe lidt på det. Herover er præstemanden i stedet level. Han er også ved at være en lidt ældre herre, 48 år gammel. Og han kan altså gøre sådan, at vi får mindre corruption. Han kan også inspire troops. Han kan persuade foreign religion. Han kan preach intolerance. Og lad os bare tage den, fordi at... Så tror jeg, han giver lidt ekstra.
her til provinsen. Jeg er ikke helt sikker, men det tror jeg. Så har vi den anden præst, han står herover, og han er også i gang med at prøve at konvertere den her over. Der er også chance for en rebellion herinde. Så jeg tror, vi tager herren her og rykker herover. Så bruger vi minus 3 der, men det er fint nok. Så vi skal ligesom shuffle vores army sådan lidt frem og tilbage her. Det er ikke mest spændende stykke arbejde, men for at undgå alle de her skide rebellions, så er vi lidt tvunget til det. Hernede Aleppo, jamen der er det sådan, at det langsomt går bagud, og det gør det altså også hernede i Antioch. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan er det åbenbart bare. Jeg tror bare, vi prøver at se, om det går lidt i sig selv. Herinde har vi smidt den over til Religious Tolerance, så den er heldigvis gået plus 1. Det er bedre end en minus, for eksempel. Og herover, jamen der stiger det så langsomt, så det er udmærket. Og det ser fint ud herover. Her burde vi nok gå i gang med at prøve, mens vi ikke kan gå derned, så lad os prøve at se, om vi kan preach noget intolerance. Eller hvad hedder det? Preach? Tolerance. Sådan, så vi får minus 50. Men vi gør så også, at vi får mindre state religion influence. Så det er måske ikke så godt. Gjorde vi før. Der prøvede vi at køre den der, hvor vi altså får maintenance og public order. Lad os prøve at køre den lidt endnu. Se, hvad der sker. Jeg tror, det er det, vi kan gøre. Hvad har vi ellers herop af informationer? Der er et mirakel sket i Aleppo. While talking of the godly things, one of the priests began to speak of the foreign tongues, of which he had not proper knowledge. Clearly, this is the Lord's doing. See how he spreads his teachings to the whole world. Det var da altså noget, at der var lidt dernede en præst, der lige pludselig begynder at tale i en tunge, han ikke selv kender. Så er der en rebellion, som selvfølgelig er blevet crushed, og vi fik smadret en masse ting her, der altså gjorde, at vi fik lidt penge. Der blev også raided, men det var altså herover, og det fik vi løst ved at selvfølgelig fjerne den rebellion, der var der. Lad os give turen videre. Der kan vi ikke helt endnu, fordi vi har en guvernør, der er stedet level. Det er guvernøren i Alan Snackbar, der er stedet level. Og hvad skal vi gøre med ham? Han har så meget autoritet, som han overhovedet kan få lige i øjeblikket. Så er spørgsmålet, at bare skal give ham noget mere tax og noget mere influence. Sådan der. Udmærket. Real Pony's tur. Yeah. Ender du med at tage Kufa? Tror jeg. Gør han der, kan jeg se. Upti. Og så tænker Pony lidt over, hvad han skal gøre. Nemt med at tage den. Nej, han raided den. Han sackede den, du. Han tog nogle penge fra dem. Ja, det kunne man lige så godt nu, når du var der, og du havde mistet alle dine tropper, så hvorfor ikke? Ja. Yeah. Folkens, jeg tror faktisk, at det bliver alt for den her gang her i Crusader States, i hvert fald i den her episode her. Så tusind tak, fordi I så med, folkens. Vi vender selvfølgelig tilbage til jer igen her i Crusader States 1212 AD, som Principles of Antioch og This Kingdom of Jerusalem. Folkens, det bliver alt, hvad vi når i dag her i 1212 AD Crusader States. Vi er selvfølgelig tilbage igen samme tid, samme sted i næste uge. Indtil der, folkens, så husk at like videoen, husk at subscribe, husk, der er masser af andet content lige her på kanalen. Blok klik på nogle af de videoer, du ser lige nu her på skærmen. Til vi ses igen. Ha' det helt fantastisk. Hey, hey.